Per, 3-2. Den umiddelbare reaktion. Jamen, den umiddelbare reaktion er, at jeg er super glad for de 3 point. Men jeg ved også godt, at når jeg så har fået sovet lidt, så må vi også erkende, at vi spillede en rigtig dårlig kamp i dag. Så vi snakker jo lige i pausen om, at det her kan vi simpelthen ikke være bekendt. Og der skal meget mere energi til, og nu skal vi altså vise, at vi er lavet af noget helt andet. Så ja, der stepper vi op, og vi får presset spillet meget mere op i deres ende. Og det lykkedes jo også til sidst, så det var mega fedt. Men jeg tror bare, i takt med, at hele holdet altså stepper op, så stepper jeg også selv op. Og jeg har også en giga chance i første halvleg, og jeg har også en chance inden. Så altså, jeg skylder ligesom også. Så. Da vi har spillet så dårligt, som jeg synes, vi har, og vi sidder ude på bænken og prøver at finde løsninger, og vi sidder måske også og tænker lidt, okay, vi må måske nøjes med et point i sådan en kamp her, hvor vi ikke spiller bedre. Og når Nanna så sparker den ind, jamen det er jo klart, det er jo meget tilfredsstillende. Jeg kunne godt se, at Drejer bliver spillet fri ude i siden, og så prøver at komme derinde ved pletten og håber, at bolden kommer til mig, og jeg kan se den sådan lige så stille kommer. Og jeg tænker faktisk, skal jeg nu tage den ned eller skyde første gang, for jeg havde haft chancen lige inden, hvor at jeg skudt første gang og ramte den helt skidt. Men jeg tænker, nu får den. Det kan man lige så godt gøre det over. Ja, det kan man lige så godt. Kan du mærke, da du rammer den, er det følelsen over til for den ramme, jeg lige rører? Jeg tænkte i hvert fald, at jeg ramte den godt, men jeg kunne ikke helt se, hvor den sådan indtil den sidste alligevel lander i målet, så kan man godt blive lidt glad. Og igen, du udbygger rekorden og ja. Sætter på ord på hvad det kamp, både kamp og målrekord. Hvordan er det at være, altså, du er en legende? Ja, jamen altså, det er jo bare mega stort, og noget jeg faktisk er rigtig stolt af. Det er sejt at have scoret så mange mål, synes jeg, og have så mange kampe, altså. Jeg er en klubpige og elsker Brøndby. Ja, lige præcis. Tillykke med sejren. Tak skal du have.